Ja, Karl Mark, eller Karl Mark Møller. I Slændinge efterskole, nu må du tage din straf. Da. Og blærer jeg sammen med alle sine ræve. Dun. Hvad sagde du, var lille Morten? Vil du måske høre? Du kan ikke klare mig i dag. Næste gang i en rutsjebane. Rockere, de vil. Nu hviler vi ned under de grønne marker. Reven den kan lige humusbøger. Da. Du er en stjerne i mit univers, du ved det godt. En nat med dig, det vil være så godt. Din slot. Jeg ved, du kan væge det råt. Hvad sagde du så, Morten og måske Rune H? Det bliver mig, der styrer med en god stor tog. Og jeg vil blæse på, om jeg kommer til 3 kroner. Du er min lady sten. Du er min lady sten. Om at der er ingen hemmeligheder på. Du er helt ubegrænset. Du er min lady sten. Du er min lady sten. Og at det bliver mere, det gør der sten sikkert mere sten. Hey altså, hør lige her, Henning Primdal, den her er til dig. You got to move on now, selvom du er måske Anders Fogh. Got to bake on and make a baked cake. Jeg vil gerne have hjemme bag, men jeg vil også have en te-dunk i bagage. You got to make on today, cause you got to move on now. Hvad sagde du? You got to hang on, lille Victor. Da. En 50'er til Lars Lykke. You got to hang. Cause you got to hang on now, selvom du var minik. Tour de France. De drikker creme fra en kanelsnegl. Men jeg ser alt for mange wienersnegle. Hvad sagde du, minik? Tour de France. Vil hen til by, der er stangt. Det er strengt at gå frem og tilbage. Hey now, I'm an all-star. Ja, minik. Hey now, I'm all-star, Minik.